Hej, mit navn er Tom. Jeg kommer fra labriskøkken.dk. I dag vil jeg gerne fortælle jer lidt generelt om køleskab. Noget af det første, du skal tage stilling til, når du vælger et køleskab, det kunne for eksempel være størrelsen. Størrelsen den varierer meget på køleskab. Du kan få helt ned til omkring de 80 cm i højden, men du kan også få til over 2 meter. Udover det, jamen, så skal du så også tænke på energiklassen, fordi at det selvfølgelig er et apparat, der kører hele tiden, så den bruger ret meget af den samlede energi i din husholdning. Når du kigger lidt på energien, så kunne det være, at man skulle kigge lidt på design og på farve. Man kan sige, som udgangspunkt, så kan de fleste fås i hvid, sort og stål. Men så er der jo mærker såsom smæk og guranje, som våger pelsen lidt, og også sælger skab i lime, gul, grøn, blå osv. Så der er også andre at vælge imellem. Når man kigger lidt på farve og design, så kunne det være, at man skulle kigge lidt på hængslingen. Det her skab for eksempel, det er højre hængslet. Det vil sige, når du står foran det og kigger ind på fronten af det, så er hængslingen i højre, og du åbner det fra venstre. De fleste skab vil være højre hængslet, men mange skab er der også muligheden for, at man kan vende det. Det vil typisk stå inde på varen, hvis skabet det er vendbart. At vende, døren på skabet, det er desværre ikke en service, vi tilbyder, men det er til gengæld noget, du selv kan gøre derhjemme på 5 minutter. Men det er selvfølgelig vigtigt, at du ser inde på beskrivelsen på vores vare, om dørene er vendbare eller ej. Hvis vi prøver at åbne her en gang, så må I meget gerne bemærke, hvor let jeg åbner den. Typisk i de store skab, så vil der komme et vakuumtryk, og det kan faktisk være ret svært at åbne et skab så. Men mærker så som Liebherr, Miele og Guranje, de har faktisk tænkt på det ved at lave et håndtag med 2 paler, hvor du simpelthen bare lige skal bruge meget få kræfter, og så går de paler simpelthen ind og udligner det vakuum, og så er den åbnet. De fleste skab, de har plastikhylder inde, men der er faktisk mulighed for at vælge nogle få mærker, som også har glas- og stålhylder. Det er lidt mere eksklusivt, lidt mere holdbart måske, og også lidt lettere at gøre rent. Udover det, så findes der naturligvis også en masse andre luksusgoder til sit køleskab. Det kunne fx være automatisk afrimning, hvor køleskabet den går ind og eliminerer det kondens, der normalt vil blive skabt, og så er du fri for at nogensinde skulle afrime det igen. Hvis vi tager lidt udgangspunkt i det skab her, så har den nede i bunden en sektion, og det er en, hvad kan man sige, en videreudvikling af de gode gamle grøntsagsskuffer. Det er noget, der hedder BioFresh i Liebherrs tilfælde. Og det er simpelthen en sektion, du går ind og styrer, hvor du kan styre temperaturen og fugten. Og det kan faktisk forlænge levetiden på din madvarme op til 3 gange lang tid. De andre producenter, de har også noget lignende. Det kan fx være Siemens, hvor de kalder det for VitaFresh, men det er egentlig bare et andet ord for den samme funktion. Men det er faktisk meget, meget rart at have, og ja, som sagt, så forlænger det levetiden med op til 3 gange lang tid. Men som sagt, det er jo lidt af en jungle det her, men jeg håber, at den video her, den har hjulpet jer lidt til at kunne finde det rette køleskab. Har I yderligere spørgsmål, jamen, så er I naturligvis velkommen til at kontakte mig eller mine kollegaer, på enten på e-mail eller på telefonen.